Så er angrebet sat ind fra Jonas Vingegaard. Så er ballet åbnet for alvor i det her Tour de France. Kommer op og passerer Tisbenot her. Pogacar er ikke med. Han tænker ikke bare på at gå med ham. Oish. Hvor gør det skade på Tadej Pogacar, det der, Jonas?